Nordkysten er en regional anlægsentreprenør, som har en del år på bagen. Vi kører 3. generation lige nu og er omkring 500 medarbejdere, fordelt på både timelønnet og funktionærer. Og vi opererer mest i det offentlige rum for offentlige bygherrer, og vi renoverer alle typer af ledninger under vejoverfladen. Så det kan være vand, og det kan være spildevand, og det kan være fjernvarmeledninger og højere lavspændingskabler som det mest typiske. I de senere år har vi jo arbejdet ret koncentreret med at nedbringe vores miljøpåvirkning, blandt andet i forhold til at undgå for mange fossile brændstoffer. En anden ting er, at vi jo er nødt til at løse opgaven med at sikre lave emissioner på vores projekter, for ellers så bliver vi ikke budt med til bordet hos vores bygherrer. Brugen af E2000 og andre elektriske maskiner har jo påvirket vores omdømme i branchen i sådan en grad, at vi er blevet kaldt first mover flere gange. Og det betyder jo, at vi bliver tit spurgt til råds på, hvad kan man gøre i givne situationer, og hvad kan man stille krav til i forskellige udbudsmaterialer. En af de tiltag, vi gør i den forbindelse, det er jo selvfølgelig at kigge på vores maskine- og materielpark. Så da E2000 skulle flyttes fra skitsepapiret over til virkeligheden, der blev vi jo meget begejstrede over at kunne levere nogle inputs til, hvordan den kunne blive utrolig brugervenlig i den virkelighed, vi befinder os i. Jeg læser ikke så meget manualer, men jeg har faktisk ikke problemer med at bruge maskinen første gang jeg satte mig op på den. Der er E2000, den er nem, og det er sådan rimelig logisk bygget op det hele. Den sidste nye investering, vi har købt, det er jo vores E2000 eldumper. Den ligger rigtig godt i tråd med det grej, vi har i forvejen. Vi køber rigtig meget batteri- og elgrej, og vi gør det for miljøets skyld, og vi gør det for vores medarbejders skyld. De går ud i støv og støj hver eneste dag. De undgår dieselos og benzinos, som gør, at de bliver trætte i hovedet. Og vi vil rigtig gerne have, at de kommer friske hjem til deres familier og kan være noget både for arbejdet, men også i deres familier i fritiden. Derudover er der en rigtig god benefit ved den. Det gør, at der er ingen støj på arbejdspladsen. Det er tilfredsstillende for vores kunder, og det er godt for vores medarbejdere, så de kan tale sammen. Vi som virksomhed kan ikke løfte den grønne omstilling alene. Og der tapper vores samarbejde med HG jo smukt ind i den grønne dagsorden, i det at sammen med E2000, der gør vi det jo nemt for vores folk at tage det grønne valg. Og i den sammenhæng er det jo mega vigtigt, at vi har nogle partnere, som vi kan arbejde sammen med mod en grønnere fremtid. Og det gælder jo både vores kunder, og det gælder også vores leverandører i alle leder. Når vi har så stort et fokus på den grønne omstilling, så er det jo fordi, at vi dybest set gerne vil være med til at sikre en grønnere fremtid, både for os selv, men også for vores generationer, der følger efter.